Oprindeligt vil jeg lade denne and være blind passager i Junior Chambers årlige badeandsvedløb på Aarhus Å. Men den var for unik, anden. Den var for unik til, at jeg ville lade den opsluge af plastikbadeandsmasserne og ramme en tilfældig kaj. Den ene and blev til flere, og jeg forelskede mig i keramikkens glasurmysterier og støbemirakler. Jadegrøn umbra, fossilkølig skærv, okker, sennep, soja, blank som en nylagt hundelort i havgus. Jeg gjorde det umulige muligt at komme ud på den anden side. Mere sårbar end nogensinde blev jeg fyldt med teksturteori, chamotte-fyldstoffer, karma og dummeflittig arbejdsomhed. Fuld fart fremad i fornuftigt fodtøj, på gyngende grund, svævende i det uvisse, begribende, gribende, grådig og ydmyg, velvidende, at succes i branchen bygger på ånd, hånd og handling. Når jeg ser mig tilbage, sidder nogen stadig i saksen, selvom himlen er kvalmende blå. Jeg prøver at smitte dem med ihærdig lernørderi og finurlige iagttagelser af overfladers temperaturskift i vægtløs afbrænding af gas. Det flimrer for mine øjne i blågule flaksende prikker af sitrende nærvær, og jeg frustreres i længslen efter at komme til at røre. Jeg må have solens boblende lysglimt i min glasur. Jeg må have plastikblondens sprøde vildskab og vandtætte fang i min glasur. Jeg må have septemberhimlens dybde, skyggernes mørke og asfalten ruhed i min glasur. Måske giver ordene billedet en ekstra dimension, men lerets væsen, dets betagende nærhed, ånd, urkraft og uovervindelige væren i verden, bør føles hud mod hud.